Hallo zusammen, willkommen zu Universum. I dag skal vi lave en Snapchat Q&A, og jeg vil bare sige, at I ikke kan se fjesene på alle dem, der deltager. Godt, lad os komme i gang. Og her er min kompagnon. Okay, så lad os se, hvad et af mine venner har skrevet. Som I kan se, er der en vej her, jeg forstår ikke. Det burde være et spørgsmål, jeg skal ned på det næste. Der er kommet et eller andet ud, hvor der står åben nu, men jeg forstår det heller ikke. Her er der en mand med sådan, jeg ved ikke helt, hvad det er. Det er dig, det er det giver så meget mere mening. Ja, lad os lige... Okay, hvordan gør vi det her? Så tager den. Okay, den her. Det har vi desværre ikke råd til, så... Jo, vi har faktisk spørget af bananen, inden jeg tænker over det. Skal vi? Hvad siger jeg, Ryan? Vi laver en anden video om det. Ja, okay. Skal den også komme ud i dag? Nej. Jo, det gør så. Ja, vi gør det, dreng! Okay, okay nu! Så, det... Flere spørgsmål, okay? Okay, flere spørgsmål i dag. Her er der en fra Bukke, jeg forstår ikke. Du skulle ikke vise ansigter. Det er lige meget. Okay, jeg gider ikke. Ja, den hørte jeg ikke. Med det. Tag den. Okay, er det klar? Ikke sige navn. Okay, den der. Er du klar? Okay. Nej, du er den ikke. Okay, den der. Der er små børn, der går rundt i markedet. Jeg ved ikke, hvorfor. Okay, vi går ned til den næste. Nej, tag nu den. Lille ass. Tag nu den. Okay, pizza-toben. Abdi, du kan lide bananer. Nej, jeg sagde, at du kan lide bananer. Nej, ja, jeg kan. Selvfølgelig kan jeg lide bananer. Altså, jeg er jo banangud. Hvad tror I det her, det er? Altså, helt seriøst. Jeg er ikke gul, jeg er brun. Altså, helt seriøst. Du kan lide røde bananer. Okay, næste spørgsmål. For 18 timer siden, jeg ser det. Hey, pas. Der står noget chili. Der står cringe. Cringe. Okay, videre. Mille skorstræk 33, en time siden. Der er små børn med deres fødder. Nej, nu spiller du. Okay, her har vi Willy Bernhardt Descent. Og her har vi så en mobil og et skånt telefon nummer. Hvad står der? Der står, der er en mand med en finger. Nå, der står ikke noget. Der er en mand med en finger, og så står han der med mobilen. Okay, klasse. Der står Kraludi. Jeg kan ikke det. Vi kan ikke finde ud af at styre telefoner. Okay, ja, du har sagt. Laura Bakker. Jeg har et spørgsmål. Er Laura ikke bare sej? Så det, jeg vil sige, det er nok... måske... Han havde planlagt at lave en jeg sang. Jeg havde planlagt at lave en sang, som sagt. Men det var sådan... Som sagt. Det gik ikke så godt med sangen. Jeg fandt kun på lort og pis og sådan noget. Jamen, altså, okay. Ja, det er du skal bare trykke på skærmen. AB, en eller to timer siden. Okay, til Abdi. Vil du ikke være min far? Selvfølgelig vil jeg være din far! Hvem tror du det er? Jeg køber da bare hans far. Jeg adopterer ham sgu da. Det er jo lige meget. Det gør ikke nogen forskel. Jeg har pizzeria i dag! Så tager jeg godt. Okay, og så har vi Laura Bakker. Nej, hun... Okay. Kraludi! Anna Nielsen. Nå, okay, hvor skal man trykke på det der? Kraludi. Ja. Okay. Han spørger, hvilken film du ser. Så skal du se videoen, min klovn. Jeg ved godt, hvilken film han ser. Han ser en anden pøsse, men det kommer. Det kører sådan en tunnel med en bøsset gul bil. Det er sådan... Altså, jeg vil bare gerne sige, og det her det er alt for i dag. Men som sagt, Marie og de der... hvor er de nu her? hvor var det? Hvor var det, jeg trykkede på? Nej, du trykkede der. Du trykkede der. Okay, godt. Gå derhen. Challenge. Og til, så kan vi se, om du brækker dig, ha?
Det kommer aldrig til at ske. Jeg kommer aldrig til at brække mig. Jeg siger det bare. Jeg er helt sindssygt. Jeg er så sindssygt. Altså, det minder mig. Det er helt sindssygt. Jeg har bundet 2 coladåser på 10 sekunder. Og det gik kun 2 minutter før, at jeg gik ned på toilettet. Storytime. Abdi. I 2. klasse. Der gik han altid i fribytterne og rødt ved hans drøbel. Og så brækkede han sig. Kan du huske det? Yeah. Imens du drak mælk. De kalder også anden fax. Hashtag de kalder fucking klamt. De kalder mig også for dåseåbneren, da jeg åbner nogle mælk med i munden. Men, men. Man kan se arne på min mund. Altså, selv hunden Bella her, hun siger, wuff, når jeg åbner munden. Prøv at høre det, Okay, drenge. Så jeg vil gerne lave den banana spike challenge. Men jeg siger bare, skal vi ikke lige ved, hvis jeg brækker mig, så bestemmer I, hvad jeg skal. Altså det vil sige, hvis jeg brækker mig, så skylder jeg jer 10 kroner. Hvis jeg ikke brækker mig, så skylder I mig 10 kroner. Hvad siger I? Nej, jeg har ikke. Okay, hvis den her video, det her, det er så simpelt, så en fucking fattig kan forstå det. Altså, vi har videoen her, vi har likesene her. Og så har vi allermest af alt visningerne her. Hvis der kommer 3 likes på den her, så laver jeg banan challenge. Miss right. Hvis der kommer nogle visninger, så vil jeg med glæde gøre det.